Og velkommen til Fotomail. I dag vil jeg vise, hvordan man ændrer datoen, eller tiden, eller året på et billede, hvis nu at kameraet har været forkert indstillet fra starten af. Jeg har for nylig været ude og skyde nogle billeder af en kongegrib her, og havde ikke opdaget, at det kamera, jeg skød med, var sat til, at året var 2016, og ikke 2015, som det skulle. Så det skal jeg selvfølgelig have ændret, så der ikke går helt ged i mit arkiv her. Så det jeg gør, det er, at jeg vælger alle billederne. Det er alle de her billeder her, taget samme dag. Så går jeg op i metadata, edit capture time, og så går jeg bare ind og trykker her på året, fordi det er det, jeg skal, og sætter det til 2015 i stedet for. Og når jeg så trykker change all, så ændrer den alle sammen. Og hvis nu, at det har været taget hen over et årsskifte, for eksempel nogle billeder året før, jamen så gør den det altså tilsvarende. Hvis nu nogle billeder var taget i på kameraet 15, og så hen over nytår til 16, jamen så kan den godt finde ud af det, så det er ikke sådan, at den bare laver alle om til det årstal, som man sætter her. Den flytter dem altså tilsvarende. Den flytter heller ikke alle tider til 12.26.09. Det er kun det billede, som jeg lige har valgt, man gør dem efter. Får den samme tidspunkt her, som vi havde før, og dem før får også det samme tidspunkt. Og på samme måde kan man så også ændre, hvad tid den er blevet taget, men det passer fint. Det stod som det. Så nu trykker jeg bare change all, bloop, og så har den ændret dem alle sammen, og man kan nu se, hvis jeg vælger et af dem her, sådan der, så kan man se herovre nu, at nu står den til den 12.1.2015, og det var rent faktisk der to billeder. Så nu er alt, hvad jeg gør, det er bare lige at tage billederne, og så flytter over i den rigtige mappe her også. Ja tak. Og så flytter den lige så stille derovre. Og så har jeg fået ryddet ordentligt op. Det var dagens tip. Nu vil jeg bare lige lade den her flytte færdig. Og så vil jeg sige tak for i dag, og vi ses igen i en anden video.